mine smarte bukser med Sir Hector Jensen. Ja, de er specielt købt til lejligheden. Han har 2 ekstra med os. Helt ærligt, mor. Det er bare for dårligt, det der. I vil gerne se de andre bukser! Det er nittebukserne, du skulle have på. Sjusk. Stakkels Hector. Han blev blændet af dine bukser, mor. Så er det Anne Q og Hector Jensen. Du er ikke gravid, vel? Jeg tror ikke, at det er præst, der ligger. Altså, vi har før hørt om Helligånden, hvis det er det, du bekymrer for, Elsebeth. Så løber du. Sådan, og tiden er 36:77. Stadig Janne i førertrøjen, og Julie på andenpladsen, og Susanne på tredjepladsen. Så har vi Anne Q med Hector Jensen. Som har fået nittebukserne på i dag.